Fødderne, det er en kran, ja, nu. Jeg hører ham. Ind i skuret lige nedenfor. Yes. Jeg ligger ned. Der er to. Der er to. Ja. Skal vi tage der? Der blev skudt. Ja. Ja. Han havde en zombie, han jagtede med en øks. Velle. Nedenfor den, ja. Ja. Yes. Hvor løb han hen her? Mistede han. Han står nærmest bare dernede. Jeg mistede ham. Hvor er han? Står lige nedenfor. Jeg kan ikke se ham. Det kan være, han lytter. Står han ned ved min kran nu? Jeg kan ikke se ham. Jeg kan se ham. Ja. Han blev ramt i hvert fald. Skød du om os? Jo. Sådan en hvid jakke på, eller sådan noget. Ned omkring min silo nu. Eller hvad det hedder, min kran nu. Han løber nordmod. Ja, så han kommer hernede på havnen. Han må ikke kunne se drengen. Jeg kan bare høre ham komme. Han er på havnen. Lige hernede. Det er ved siden af din kran. Jeg er lige på vej over kranen. Jeg skal lige derhen først. Hallo. Blå container. En baby toge. Så er der. Du er lige der. Yes. Jeg kigger lige de høje positioner, inden du kravler op. Ja. Umiddelbart ikke noget at se. Der er ingenting op på siloen og på stativer er der heller ikke. Ja, jeg ser også ældrene løbe rundt der. Har han våben eller ej? Hvorfor løber han rundt sådan der? Lad være med at gøre noget så. Der blev skudt med en shotgun. Lad være med at gøre noget så. Der blev skudt med en shotgun. Okay. What? Okay. Så er det fordi, du har kravlet helt tæt på kanten, så. Nej. Fuck. Jamen noget. Ja, han er bag den egentlige. Ej, nu går han hen. Nu går han mere sydpå igen. Det nåede du ikke. Han kom løven på hovedvejen. Han løver ned i sumpen nu. Kan ikke se ham bag træerne der. Der, nu ser jeg ham igen. Ja, han er gearet. Ej, han løver op mod os igen nu. Sæt, der er mange dernede. Ja, han er gearet. Ej, han løber op mod os igen nu. Sæt, der er mange dernede. Ja, det er orden. Jeg kan ikke se ham, der er alt for meget busk og træer og ting, og så er jeg herinde af ham. Jamen, jeg kan ikke se ham. Der er et træ for mig. Der er sådan et lysegrønt træ, og så er der sådan et lidt mørkere træ lige til lidt syd for det. Han ligger bag ved det, ifølge mig, altså her fra min vinkel af, så jeg kan ikke se ham. Men jeg så ham i hvert fald godt lige. Rød rygsæk havde han. Ja. Yes. Hvor? Hvorhenne? Altså dernede omkring var han død, eller?
Okay. Godt. Ham her, han havde en rød. Jamen, jeg så kom løb. Han havde en rød rygsæk på. Så er det en anden, du har set. Det er en mulighed, ja. Så kan det være... Så kan det være, der er en, der er levende dernede nu. Eller brækker benet dernede. Ja, han kommer op bedst fra, så løb han lige direkte ned mod det træ. Han kommer snigende op mod dig, Hein. Han kommer snigende op der ned mod det træ. Han kommer snigende op mod dig, Hein. Han kommer snigende op mod. Men han har den rifle i hvert fald. Han er tættere på os nu. Jeg ser aktivitet bag ved politigården, op på vejen. Okay. En spiller. Og, Hein, der er en op på stativet. Stativet? Ja. I den... Stativet. Du ved stativet. Gangbro. Den hen ved de tre sambundne siloer, vi kalder stativet. Han skød op mod os. Ja, jeg prøver lige simpelthen. Ja, hvor er han henne? Jeg kan ikke se ham lige nu. Jeg kan ikke se ham. Hvor han fanden kom nu. Han er den sydlige del af betonrørene. Skal jeg prøve at stikke op i kranen igen? Ja. Yes. Han er... Ja, han sidder ned. Yes. Han er... Ja. Han sidder og gemmer sig bag nogle... sådan en lille bitte mur, tror jeg, der. Ej, ikke sådan set ikke ud herfra. Han løber banen omkring gravkonen nu og ned mod... løber på græsset. Åh, der er en, der ligger ned derovre. Ja, det er en anden, du har ramt. Der er to. Det er ham... Den ene, han lå ned, ja. Han kravler op her. Ja. Du er op nu, ikke også, Kenny? Ja. Du er op nu, ikke også, Kenny? Jo, jeg er despawnet, tror jeg. Ja, det er sat med at gå hurtigt med despawning. Pis. Nej, jeg er despawnet. Men jeg kan da godt spille folk med en magnum. Ser han spiller hernede. Ja, han er i betonrørene ved gravkonen nu. Inden i betonrørene, kan jeg se. Det der er lige ved siden af gravkonen. Det er med en gang mere elektro. Du ramte ham. Ja, han bløder. Han sidder stadigvæk op. Han sidder inde i betonrøret og bløder. Han har ikke bevæget sig siden. Der kommer en herop nu, Hein. Ja. Nej, det må du næsten gøre. Hvorfor? Han løb på noget. Det er nok ned i... Jamen, det kan også godt være, at det er en oven for dig. Jeg kan lige prøve at kigge, om jeg kan se nogen der. Jumpede ind der. Han er mere at komme efter. Jeg tror, han lige skulle prøve at tjekke, om der var noget. Ja, han står stille. Han er ramt. Han er død. Han ligger ned. Okay. Han ligger ned og død. Jeg ved sgu ikke, hvem det var. Men han blev skudt, og han er død. Fuck, jeg troede, det var dig, der tog ham. Løber ned på stranden langs et hegn dernede af.
Ja, spawnen er lige syd for. Han er på vej hen mod ham der døde, tror jeg. Ja, han er ved loot ham nu. Ham på stranden. Nu kommer der en. Jeg kan se en, der er på højre ved jernbanen, langt længere syd, som jeg tror måske, han forsøger at tage skud på ham. Tror jeg. Ja, han er ved loot ham nu. Ham på stranden. Nu kommer der en. Jeg kan se en, der er på højre ved jernbanen, langt længere syd, som jeg tror måske, han forsøger at tage skud på ham. Yes. Ej, det tror jeg ikke, han er. Han kigger ud mod dig, han bløder. Ja. Jeg kigger. Han ligger tæt på det andet lige. Men samtidig med, så der er en spiller nede ved broen, ud mod stranden. Det er mig. Han bevæger sig ud mod klipperne nu. Er det dig, Hein? Ja. Eller Kate? Sorry. Okay, du er henne bag ved Lighthouse nu. Jeg synes, jeg hørte fuldstændig, så han. Og der er en, der løber hen mod mig nu. Det er mig. Okay, Anders. Godt. Der super. Er det, så er jeg med. Du skal lige lidt til venstre for dig selv nu. Jeg selv. Der ligger to lige. Og den længst ud mod stranden, eller vandet, det er nok den, jeg tror, der har en riffle-ish. Nu skal jeg lige prøve at se, om jeg kan dække dig i forhold til andre spillere. Men der er to spillere, der er lige ved siden. Det kan være, den anden også har noget godt. Og så... M4. Der er Kenny, der er en på den anden side af jernbanen. Han kommer til at flanke dig nu. Han kommer hen til dig nu. Kig til venstre. Op, ser. Op. Yes. Ser. Kenny, han er på den her side af jernbanen nu. Jeg kommer over her. Han løber væk fra dig. Løber væk. Åh, oh, fuck. Hvad så? Blev du ramt? Jeg blev beskudt, i hvert fald. Jeg ved ikke, om jeg blev beskudt for. Og der er en bagved dig. Prøv at lade være med at sige, hvor jeg skal. I siger, at jeg skal gå hver sin retning. Læg dig ned, Kenny. Læg dig ned, Kenny. Der er en nede ved Lighthouse. Okay. Ved klipper nede ved Lighthouse. Der er en anden en på vej over loot line nu også. Det vil sige, der er to spillere nu. Han løber hen mod dig, Kenny. Han er op ved line og looter. Jeg ser. Den anden, han sidder nede i klipperne ved Lighthouse. Nu kommer han hen til dig, Kenny. Han er lige ved siden af dig, Kenny. 5 meter. Ved siden af? Ja, han er ind mod grav, eller ja. Mod vandet, eller langs kysten. Han er lige bag ved klipperne. I sidder på hver sin side af klippen. Den store klip, der du er ved. Den store sort klip. Okay, skal jeg ikke bare runde over nakken? Der kommer også, der er også en hen ved hegnet herovre ved mig nu. Så du er sådan set omringet. Ja, der er en hen. Han er lige kommet. Fuck. Der er 3 spillere. Ej, men det er fandme også svært. Der er en med screenshot-hegnet. Der er en nede ved den klip, Kenny han blev skudt ved, og så går hen til de 2-3 lige der også. Han løber i cirkler. Kæft, der er mange lige der. 5-6 lige der. De der 2, de er venner. De er hen bag ved Lighthouse nu, de der 2. Altså, ham der, som er nede ved Lighthouse, han sidder på klippen, synes jeg, det ser ud til. Nej, han går i cirkler rundt omkring her, hvor... Ja, nu løber han ned under mig. Lige ned under mig. Hallo, hallo. Han er Bambi. Er det dig, Kenny? Ja. Han er efter mig. Han står helt stille under mig, tror jeg. Ja, han kravler op. Det er ham. Han er staten for busset, som bare... Du siger til, når du kommer, Kenny. Okay. Og løber wow. Henne. I don't know, actually.
First reaction, I think. Nu blev skudt på ham. Okay. Jeg kan ikke høre ham trække vejret, så han er nok død. Kring ham, Kim. First reaction, I think. Nu blev jeg skudt på ham. Okay. Jeg kan ikke høre ham trække vejret, så han er nok død. Kring ham, Kim. Jo, godt. Jeg sidder med en sport om 23 skud, så det er det, jeg har skød med. Han er... Ja. Modtaget. Han looter her. Den var også svær, den der kende i tre retninger. Ja, der. Jeg har jo prøvet, det er bare fordi, jeg har prøvet det her før, at man blev skudt ud, eller på mig ud fra Lighthouse, så det passer med, at jeg stod op hver gang. Ja. Øvelsen. Ja, det kan sagtens være. Der ramte lige en Bambi rundt ind i fabriksområdet, Hein. Jamen ja. Det er mig, bagerst. Nå, du har en efter dig. Ja. Okay. Hvorhen er du henne? Hvor kommer du fra, Kenny? Ja, yeah, come on. Follow me, we'll have a fight on the harbor. Han er bagerst. Nå, der er jeg. Jeg ser hen med gavkonen, ikke også? Nej, han får ligge efter dig. Jeg kommer lige hen. Jeg ved ikke lige, hvad han gjorde der. Er han inde i skuret? Ja. Ja, han er bagved dig, bagved dig, bagved dig. Ja, jeg ser ham. Sydpå. Ned mod Lighthouse. Så. Der kom. Han har sat med udstyr, ham der. What? What? Ja. Det blev skudt ind. Nu bliver der bare tåget. Det så jeg ikke lige. Han bytter hans baseballbat ud med en helvedes masse udstyr herinde. Var der en spiller, der døde derinde, hva'? What? Det ved jeg sgu ikke. Nå. Han står lige ved trappen, helt nede i bunden af trappen. Står og kigger. Den nordligste trap op til stativet. Ja. Ja, og fabriksbygningen. Lige det, han står lige ved. Ja. Han kan se dig, tror jeg. Ja. Hvor er du henne? Er død? Ej.